Hvorfor? Kom nu her, vi skal filme nu. Ah! Nej! Jeg mente det! Hun er syg i hovedet, når hun lider det. Jeg ramte mand. Gå væk. Jeg hakker dig. Gå væk. Lad være med at angribe mig. Kom her. Kom her. Du skal ikke flytte dig på mig. Prøv den første bane, og se, der er Happy Wheels Future. Woohoo! Up the wheels. Oh shit. Ow. The Happy Wheels Future, man. Se, jump! I satan. Klik på den røde knap. Nej, jeg går ikke derned. Det gør jeg ikke. Høj, jump. Epic jump. Woohoo! Så Mikkel... Hvis du vil filme en film, så skal du gå væk. Hvis du vil filme en film, så skal du gå væk, for jeg filmer til YouTube. Jeg er optaget. Men det stormer jeg lige igennem det der, eller hvad? Mathias, jeg skriver lige et par stykker op med rød. Ja. Er det miniprøve, eller er det division? Jeg er ligeglad. Ja, så tager vi... Lad os tage hvad skal vi tage Vi skal tage BMX! Det kan du godt lide, det er det. Hvad laver du? Blev det lort. Hvad fanden er det nu? Hvordan er du ikke derovre, når jeg ikke kan komme derover? Lad være. Nej! Må se. Kan jeg tage over? Yeah! Woohoo! Vi går ned. Woo! Pas nu! Au! Gå nu! Nej! Mikkel, vi skal til at have lukket ned, ikke også? Ja, rulle. Jeg skal bare klart, at hvad her, der hedder Pokémon eller en ting. Kør som ved den bullseye. Hold nu kæft. Ja, nemlig. Prøv at se. Front flip! Du kaster en ting efter mig. Hvad fanden er det for en? En stjerne. Du kaster en stjerne efter mig. Ja, slå selv ihjel din stilling med. Hvor dum er jeg ikke. Sådan. Jeg skal bare klare det her dort, jeg kan ikke komme ned. Gå du derind.